Hej alle sammen, velkommen tilbage til No Man's Land. Nu undrer jeg sikkert over, hvorfor jeg drøner rundt ude midt i al regn klokken lidt over 6 om aftenen, hvor der egentlig er ved at være ret mørkt. Som I kan se, så holder Deutzen derinde, og de forskellige slåmaskiner, som jeg har brugt, de holder lige nøjagtigt der. Det er, fordi jeg er færdig herovre. Og det var en ret stor opgave. Marken herovre, den blev faktisk ret stor, da jeg kom til at køre en lille smule rundt på den. I kan se, jeg har glemt noget der, men det var også ret mørkt. Men den går faktisk helt ned til de små træer, der er lige midten af billedet dernede. Og så går den helt herop over den lille bakke her, og så går den helt over, hvor vores anden mark derovre, den egentlig støder til den. Så der er rigtig, rigtig meget græs på den mark her. Ikke så meget, som der kunne være, fordi der har jo ikke været pløjet eller gødet eller nogen som helst ting. Men jeg tror alligevel, det kommer til at give rigtig mange baller. Det strå, der ligger herover, det har jeg jo selvfølgelig tænkt mig at samle op og køre ned og sælge, og så håber vi jo, at vi får en god pris for det. Og en god pris, det har vi brug for, fordi vi skal i den her episode, hvis vi når det, have brugt alle de penge, vi har. Og det gør vi jo en gang imellem, når vi får sparet nogle penge sammen, så udvider vi gården, og så bruger vi rubbestup, og så starter vi nærmest forfra. Om det lige er hensigtsmæssigt altid, det ved jeg faktisk ikke. En anden ting, det er, at jeg har sat min growth control, eller hvad det nu hedder, ned på off, så der er ingen afgrøder, der gror hen over natten. Og det er simpelthen fordi, at hvis græsset dog, det når at gro én gang, jeg tror måske endda, at det vil nå at gro to gange i løbet af nat, så kan jeg overhovedet ikke se det, at køre og rive sammen. Så jeg har lige været inde og sat på off, så det her, det bliver ikke klar hen over natten. Det kunne det ellers godt se ud til, at det vil blive, men det gør det ikke, og det er jo dejligt ved. Det vil sige, det kan vi sådan set også godt presse i baller og se, om vi kan få en god pris for det, eller sælge det, eller gemme det, eller hvad vi nu skal bruge det til. Vi er jo nødt til at udvide gården på en eller anden måde, og måske endda med nogle flere dyr. Vi skal ind og sove, og så skulle der gerne stå en frygtelig masse flere penge på kontoen hen over natten, og så skal vi have revet noget græs sammen. Forhåbentlig skal vi i gang med at presse det, og så skal vi også have samlet alt vores strå op over på vores mark derovre. Så det er næste opgave, det er at få sovet. Så blev det morgen, og det har givet 31.000 hen over natten, og det koster selvfølgelig noget at drive gården, og det øsregner stadigvæk. Det er ikke helt så praktisk. Men vi skal som det første selvfølgelig over og have styr på vores drivhus derovre, og have smidt et par skovlfuld op i den, og så skal vi lige have fyldt noget vand i. Jeg tror, at i løbet af kort tid, der vil jeg se, om jeg ikke kan få penge nok i overskud til, at jeg kan købe en større vandvogn, der kan stå derovre. Så vi ikke behøver at skal køre frem og tilbage med vores lille færge. Så jeg kan se, at vores drivhus er gået ud. Det vil sige, at vi får ikke rigtig nogen penge for det, indtil jeg lige får fyldt en skovlfuld i af det her. Og så skal jeg lige fylde noget vand i. Jeg ved ikke, om der er noget vand i den tank der. Men jeg tror, at det var her omkring klokken 8-9 stykker, den ville gå ud. Så jeg har nok lige sovet en time for længe. Og det var jo overhovedet ikke planen, jeg skulle det. Fordi nu mister vi jo 5.000 eller noget. Den er helt fuld. Så den sætter vi bare lige i gang der med det samme. Og så er planterne jo allerede rigtig fine igen. Jeg kunne selvfølgelig have læst alt møjt op, men nu vinder vi lige nogle minutter med at få den sat i gang. Den giver rigtig godt, drivhuset. Og derfor vil jeg jo selvfølgelig også, som jeg har sagt før, have en vogn stående heromme. Og det kan være, at vi allerede i løbet af kort tid kan bruge vores grønne tipvogn til det. Og så måske få købt en anden vogn til, når vi kører og høster nogle ting, og hvad vi ellers lige skal bruge en tipvogn til. Jeg ved ikke, den lille, det kunne godt være, at den lille, den kunne stå ham også, faktisk. Det kunne jeg jo selvfølgelig prøve. Og så få fyldt noget møg i den. I den bruger vi heller ikke ret tit. Og når vi skal til at køre baller på et eller andet tidspunkt, så vil jeg jo have købt en lidt større ballevogn, end den vi lige har. For den er ikke ret stor. Så den kan vi lige bakke herud, for den skal vi egentlig ikke bruge, før vi er færdige med at have vand. Og så kan vi lige stanse den, fordi den skal vi nemlig bruge til vores næste opgave. Og det er nu, selvom det regner, så ved jeg godt, det er ikke helt optimalt at rive græs sammen. Men det vælger vi at gøre alligevel. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre i regnvejr. Så det får vi revet sammen, så det er helt klar. Og hvis stråene dog, de kan samles op, mens det regner, så gør vi også det.
fordi ellers så kan vi jo drøne rundt her i regnvejr hele dagen uden at lave noget som helst, og det vil vi ikke. Jeg burde måske tage og bare lige stampe det derovre, og så lægge et stykke plastik på, fordi jeg tror, der kommer til at gå nogle dage, inden vi skal have græs derovre igen. Den skal vi lige have drejet rundt, og så skal vi have fyldt den der. Sådan, jeg får fyldt vand i derom, og så skal vi i gang med den næste opgave. Så fik vi det fyldt op, og så hentede jeg lige en tankfuld mere, sådan at næste gang, så er vi max klar til lige at give den et ordentligt skud. Nu er der 6.000 liter vand, og der er 6.000 liter møg. Det er mega, mega godt. Så skal vi ned og have sat vores vægt af. Vi har stået om bagpå, og jeg tror måske også, at vi skal have sat vores frontlæsser. Og måske først lige, at jeg skal starte med at starte traktoren, fordi ellers så sker der jo ligesom ikke ret meget. Den skal faktisk snart repareres. Så det giver måske god mening, at jeg lige tager for spændt det hele af, og så lige kører den ned igennem shoppen dernede, og så lige får skiftet olie og filter på den, eller hvad det nu er, vi lige skal skifte for, at den er helt up to date. Skal vi ikke bare lige sætte frontlæsseren her? Det tror jeg, vi gør. Så bakker vi ud af den. Kan vi lige sætte vægten ned. Den kan vi sætte der. Den kommer vi i hvert fald til at skal bruge, når vi skal samle baller. Fordi ellers så kommer jeg til at køre meget på forhjulene, men så er det jo måske godt nok den her firehjulstrukken. Se, reparere, det koster, det var faktisk ret dyrt. 771 kroner kostede det. Nu skal vi op og købe en lille bitte rive. Du kunne egentlig godt have taget Ford 5000 derop eller vores lille Ferguson for lige at få det brugt, men jeg synes egentlig, at jeg hellere vil bruge de her lidt større traktorer. De kører også lidt hurtigere, når de kører derop. Så derfor vælger jeg lige at tage vores Ford med 195 heste. Jeg er lidt i tvivl om, den egentlig har de 195, der står derinde, for så burde den faktisk kunne slippe vores gulplov en lille smule bedre, end den egentlig har gjort. Vi skal også have sået vores mark derovre på et tidspunkt, men det er ikke sikkert, at vi helt når det i den her episode. Fordi det kommer der jo selvfølgelig også til at gå noget tid, men den er ikke så stor, og marken, den er, eller slud- og såmaskinen, er jo egentlig forholdsvis bred, og vi kører ret hurtigt, men så den skal vi egentlig nok snart få sået i en fart, men jeg vælger at dele dem op i flere forskellige marker derovre, så vi ikke har en kæmpe stor mark, som vi skal køre på i GUV, hvor lang tid for at få orden nogen som helst ting. Så vi ses op ved shoppen om et øjeblik. Og den rive, jeg har valgt at købe, det er selvfølgelig sådan en her. Det er ikke, ja, hjulene, de er egentlig ret små. Det ved jeg ikke lige. De kunne godt have været lidt større, men det er nok ikke nødvendigt, fordi jeg tror ikke, den vejer frygtelig meget. Og den køber vi selvfølgelig ikke en ny, for jeg tror ikke, man kan få den her model her som ny mere. Så derfor vælger vi at købe den brugt, og sparer vi 1820 kroner på det. Vi kan lave den om i to forskellige farver. Vi skal have den røde, kan jeg se. Den gule, den var ikke så frygtelig pæn, synes jeg ikke. Vi har valgt at købe den i blå og rød. Det er 7.280, og så skal den selvfølgelig lige igennem shoppen derhjemme, ligesom alle de andre ting, vi vælger at købe brugt. Men jeg vil gerne spare 1.280 kroner på at ofre 85 kroner hjemme i shoppen derhjemme, på lige at få den her til at være fit for fight. Så nu tager jeg den lange turen hjem på gården igen, og så får vi lige den her repareret, og så skal vi over i gang med at rive en frygtelig masse græs sammen. Og jeg ved ikke, om det vil give bedst mening at lige køre to omgange rundt i foråret, og så få det presset og få det fjernet, eller om jeg skal vende med foråret til sidst, så er det, at jeg skal til at tælle, hvor mange skar der er. Det løber jeg nok vild i, inden jeg overhovedet er kommet i gang. Nu skal vi lige se, hvad den koster. 67 kroner koster det at reparere den, så der var jo masser af penge sparet. Der var jo over 1200 sparet ved at gøre det på den her måde. At køre og presse i regnvejr, det er nok heller ikke det mest praktiske at gøre, men eftersom det skal blive til en silage, så gør det ikke noget, at det ikke er knastørt. Men derfor må regnen jo sådan set egentlig gerne stoppe. Men vi kunne jo begynde at rive, og så kunne vi jo køre over og begynde at samle vores strå op over på marken lige ved siden af her. Det er noget, det er jo utrolig nemt at se nu, hvor der er ingenting, der har groet. Så prøver vi lige at få den sænket. Det lykkedes ikke lige helt faktisk, men det gjorde det der. Sådan der, så kan vi lige zoome en lille smule ud, så vi også kan se, hvad der sker. Sæt vores fartpilot på. Og så kører der nedad. Det er tre skar,
tager den. Ja, hvis jeg nu kunne køre lige, så ville den tage 3 skar. Men hernede i forager, der tror jeg nok, at jeg kommer til at lave lidt rod i det alligevel. Men jeg kan selvfølgelig køre en omgang, og så kan jeg begynde at køre op og ned, og så tage en omgang mere, når jeg er færdig med at rive, for ligesom, og så har jeg da lidt tid at gøre med, for jeg skal hæve riven, fordi det er altid der, det går galt. Jeg når aldrig at få den hævet i god nok tid. Men nu kan vi lige prøve at tage en omgang, og så kan man prøve at danne sig et billede af, hvor meget græs, der bliver ud af den her, og det gør egentlig ikke noget. Jo, der er en masse arbejde i at få det samlet sammen med frontlæsser, og få det læsset op på en vogn, og kørt hjem, og få det læsset af. Og så skulle vi helst gerne have sparet sammen til et biogasanlæg, hvor vi kan få rigtig, rigtig mange penge per balle. Jeg tror, vi får en 1.500 mere per balle i et biogasanlæg, end vi vil få i selvpointet derovre. Og så kan man måske sætte og tænke, jamen, for aldrig tjent det biogasanlæg hjem med mindre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har slået. Nå, det var fint, det var slået. Så det er faktisk allerede groet derude igen. Det er rigtig svært at få solgt biogasanlæg tjent hjem igen, for den koster vist 240.000, så vidt jeg lige husker. Men jeg skulle gerne give noget digested, noget, ja, gylde kan vi egentlig også kalde det. Det giver ikke helt gylde, men den giver i hvert fald noget, vi kan køre gøde med. Og det er egentlig derfor, jeg gerne vil have købt mig så et biogasanlæg, så vi kan få smidt nogle ensilageballer i og tjene en masse penge, og så få noget gylde ud af det. Jeg synes, vi har penge nok nu til, vi kan tillade os at gøre tingene på en lidt anderledes måde, end vi gjorde i starten. Fordi i starten, der skulle vi jo spare så meget, som vi overhovedet kunne, og det gør vi egentlig også stadigvæk. Men derfor skal vi jo stadigvæk udvikle og gøre det en lille smule interessant at drive den her gård her, som vi er ved at få bygget op. Jeg skal have nogle flere dyr. Nogle har foreslået, at jeg kun skal lave markarbejde, og nogle har foreslået, at der er mange penge i at have høns, og nogle synes, at jeg skal have køer, og nogle synes, at jeg skal have gris. Og derfor er jeg en lille smule i tvivl om, hvad jeg egentlig skal vælge. Jeg har stort set aldrig gris, og det tror jeg heller ikke, at vi får herinde. Køer, det har vi ær til, og høns, det har jeg egentlig også sjældent, men vi kunne måske endda både få høns og lave en går ud af det. Så jeg tror måske, at til at starte med, der får vi fundet et sted, hvor vi kan lave en kofold man til den, som vi har over ved borgerne derovre, hvor de egentlig bare går frit. Sådan der. Og så kan vi jo prøve at se bagefter, hvordan. Se, nu er det jo lige, jeg skal overveje, hvordan det er bedst at køre, og det tror jeg egentlig, at jeg gør ved at køre herned. Så starter jeg med at køre op, og så laver jeg det her. Der kører jeg den ene vej over på det lille stykke derovre. Der tror jeg måske, det er bedst at køre den anden vej. Så jeg tror, vi starter hernede med at køre op. Og så tror jeg, vi kan fortsætte lige ud, når vi kommer op i enden deroppe. Så grunden til, at jeg starter hernede, det er egentlig for at se, hvor jeg egentlig skal køre hen, når jeg kommer deroppe af. Sådan, hvis vi nu kører op her. Ja, så kan vi jo sådan set ikke rigtig lige helt fortsætte lige ud, fordi nu kommer vi jo til at overlappe det, som vi lige har revet sammen, tror jeg. Men jeg kan jo prøve at se, om jeg ikke kan følge det skar her. Og på den måde her, når vi river det her sammen, så kommer vi til at spare og køre én gang. Eller, nu skal vi jo egentlig køre 3 gange med pres, og nu skal vi kun køre én gang, så det er faktisk umiddelbart, at det 2 gange at spare med presseren, men jeg skal jo køre hen over det med riven, og det tæller jo også på én. Så jeg kommer til at spare og køre én gang. Og det er jo også noget tid, som vi kan bruge på nogle andre gode ting. Hvis jeg fortsætter ned her, så har jeg ligesom delt. Og det stykke der, det kan godt være, at jeg bare kører den samme vej der. Jeg tror, det er lige mig. Jeg tror, I kan se, at jeg har slået det sådan lidt på kryds og tværs. Og så skal jeg egentlig bare lige prøve at se, om jeg kan få den hævet, når jeg lige rammer med forhjulene derude. Og se om jeg kan ramme 3 skar her igen. Og så der nedad. Så trods det, det er en lille smule upraktisk at køre og rive græs sammen, når det regner, så skal vi have det her revet sammen. Og bagefter det, så skal vi over og se, om vi kan samle vores strå op over på den anden mark. Det er jeg ikke helt sikker på, at vi kan. Men vi prøver. Og hvis vi ikke kan, så finder vi på noget andet at lave.
Der er masser at lave inde på gården. Jeg vil lige være sikker på, at jeg også lige får det hele med. Selvom det her, det er bare ekstra. Det er ikke noget, vi har givet noget for overhovedet. Jo, vi har givet noget for marken, men den får vi jo brugt til nogle andre gode afgrøder. Jeg får kørt frem og tilbage nogle gange, og så når den mark her, den er færdig, så må vi hjem og have spændt vores opsamlervogn på en traktor, og så skal vi over og have samlet stråen op forhåbentlig, og tjene en masse penge ved det, fordi vi kommer til at skal bruge... Ja, umiddelbart, så er der måske penge nok til det, som jeg har planer om at købe. Næsten. Det er tæt på i hvert fald. Men det kunne være rart lige at have lidt stående, når vi er færdige med at handle for i dag. Så jeg sætter noget musik på, og så drøner jeg frem og tilbage, og så håber vi, at regnen den stopper, og at solen den forhåbentlig kommer frem, og så må vi videre med det næste projekt i dag. Nu tror jeg faktisk, at jeg har fået det hele revet sammen. Det tog egentlig ikke ret lang tid i forhold til, hvad det tog at slå det. Ej, det tog så egentlig måske en tredjedel længere tid at slå det. Men det ser egentlig ud som om, at det hele er pakket eller revet sammen. Så skal vi ned og have den sat et eller andet sted. Og den har vi jo så ikke lige plads til, fordi at så meget... Skureplads har vi ikke. Hvor skal vi sætte den her? Den, og den er vi nok bare nødt til at stå her. Vi sætter den lige her, og så skal vi have spændt vores opsamlervogn på, og så skal vi over og prøve, om vi kan samle noget halm op over på marken her, selvom det øs regner. Det er jeg lidt i tvivl om, men hvis vi ikke prøver, så finder vi jo ikke ud af det. Vi drøner over i en fart. Og jeg synes at allerede, at gården den er blevet meget større, og nu har vi jo mange flere marker, eller meget større areal. Jeg tror faktisk, at jeg kan så i regnvejr, så hvis det her det ikke kan lade sig gøre, så må vi finde på et eller andet, der giver os det. Sådan der, så får vi den lige startet op og får den sænket, og så er jeg spændt på, hvad den siger. Den siger, at vi godt kan samle det op. Det var super, super godt. Der ligger vel, som der plejer, omkring 4 læs, og sojabønnestrå er jo selvfølgelig en hel del penge værd. Og så er vi nødt til at se, om vi ikke skal have den brugt. Jeg ved i hvert fald, at hvis vi skal have en presser, så skal vi nok op og bruge... Jeg tror, den koster 105.000, den jeg har kigget på. Og så skal vi bruge 240.000 på biogasanlæg. Så er vi jo ved at være op af, hvor vi ikke har nogen penge igen. Men så skulle der meget gerne, når vi får presset vores baller og får dem ventileret og får dem smidt i biogasanlæg, så skulle der gerne komme virkelig mange penge ind på kontoen. Det er i hvert fald det, jeg satser på.
Men nu får vi lige det her samlet op i en... en fart, og så må vi jo prøve at se, hvor mange penge det giver. Og der er jo selvfølgelig mange opgaver, vi har set før. Men det vil der jo altid være på en gård. Der er jo altid noget mark og noget dyr, der skal passe. Og jeg tror faktisk, at fornet over allerede har en hel pal uld til os igen. Så det er også penge lige ned i lommen. Så jeg er ikke i tvivl om, at vi nok skal overleve og få lavet en masse penge fremover de næste mange episoder. Vi skal bare have den brugt rigtigt. Og det koster penge at tjene penge. Så derfor vælger vi jo at gå ud og købe et biogasanlæg blandt andet og en presser. Fordi vi kunne jo selvfølgelig bare installere og samle op med den vogn her. Og så køre det direkte over i biogasanlægget. Men jeg synes, det har vi gjort. Så skal vi prøve noget nyt. Det er jo den måde, vi gør det på. Vi kan lige prøve at fylde den her og køre ned og se, hvor meget vi får for den. Så kan vi jo sådan nogenlunde regne ud, hvis det er. Ej, det er måske kun 3 læs, der er. Ja, jeg tror måske kun det er 3 læs, vi normalvis har her. Og jeg synes, var det ikke 10.000, vi fik sidst, da vi bare samlede græs op? Det tror jeg, det var. Og jeg tror altså, at de her strå her, de er mange flere penge værd end almindelig græs. Men det får vi jo set lige om ganske få øjeblikke, når vi lige har fået et par tusind liter mere op i vores opsamlevogn. Og når vi nok næsten er igennem det stykke for her, så fik den heller ikke lige sænket. Fik jeg det hele med, det gjorde jeg. Og den blev fuld på vej herover af. Det håber jeg. Gør den jo nok lige nøjagtigt, ikke? Men vi prøver lige at fylde den helt op. Det gjorde den jo lige nøjagtigt. Det var mega godt gætte, Rose. Det var forkert igen. Flot. Sådan er det tit, når jeg gætter. Nu skal vi over der og læse den af, og så må jeg lige have det der samlet op. Så vi lige får lidt flere penge. Så herhen, og så får vi også lige brugt vores Ford i dag. Det er jo dejligt, at vi bruger vores forskellige traktorer. Så prøver vi at læse det af, og håber vi, at vi får en hel del ind på kontoen. Det går i hvert fald stærkt med at stige derovre. Og jeg tror også, at vi kommer over og kommer langt over det, jeg egentlig havde håbet på. Men det er rigtig dejligt. Nu kan vi prøve at se. 15.600, det var jo faktisk lige en halv gang mere, end jeg havde gættet på. Jeg får de sidste par læs samlet sammen og får dem solgt. Og så tror jeg, at vi skal have købt os et biogasanlæg. Vi kommer op på at tjene 50.000, faktisk mere end 50.000. Jeg tror, at den er på 46.000 lige nu, at det vi har fået ud af den mark her. Jeg bliver overrasket hver evig eneste gang, jeg sælger strå. Fordi det er rigtig, rigtig godt, og der er mange penge i at få de her strå samlet op, i stedet for bare at snitte dem ud på jorden, så de kan blive pløjet ned. Og selvom det så måske endda kunne have gødet marken en lille smule, så er der stadigvæk mange flere penge i at gøre det på den her måde. Hvis vi kommer over 4.000 på det læs her, så har vi 50.000. Det fik vi. Så 50.000. Og lidt mere til har vi tjent på den mark. Og det tog jo ikke frygtelig lang tid.
Og nu regnede det jo også alligevel, så vi kunne jo ikke have lavet alverden. Jeg tror ikke, vi kan så vores mark derovre. Jeg tror godt, vi kan presse, hvis det er det. Den der, den skal lige stå en lille smule længere herover. Så det vi gør, når jeg lige får den her sat der og får kørt væk, det er, at vi skal have købt et biogasanlæg. Vi kan egentlig bare sætte den ind, for jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge til næste opgave. Sådan der. Som I så, så min lille vogn derovre med min gødning på og alverdens ting, så er det væk. Den er sat herhen, og det gjorde jeg faktisk, inden jeg startede, fordi der her, den er ikke lige registreret. Jeg trykker record, så jeg har lige starten af den her video. Det er faktisk optaget to gange, men det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg har planer om at gå ind og kigge på biogasanlæg. Hvad ligger den under? Ligger den derinde? Det tror jeg, den gør. Under miscellaneous, det gør den ikke, nej. Ellers så bladrer jeg lige let og elegant hen over min fart. Det gjorde den ikke. Så ligger den måske under siloer. Det gør den. 245.000 koster den. Lille big A. Vi behøver ikke at købe noget så stort. Den skal jeg gerne lægge et sted, hvor der er rigtig jævnt, og jeg har været ved at kigge lidt rundt og tænke lidt over, hvor den kan lægge hen, og jeg synes, det er dumt at lægge det hele herover. Jeg ved godt, det vil være mest praktisk at lægge den væk fra gården af, fordi at sådan noget her, det lugter måske normalvis. Men det sted, hvor jeg tror, den kommer til at lægge, det er hernede ved søen, hvilket det så nok heller ikke er helt vildt praktisk set ud fra ureningen om at gøre. Og hvis den skal ligge her, så skal jeg være meget nøjagtig med, hvor jeg sætter den henne. Fordi ellers så ender det med, at den landskaber en hel masse ud til søen derude. Det er ikke så pænt. Jeg kan heller ikke lægge den der. Den kan ligge cirka der. Så kan jeg dreje rundt uden at flytte den. Det kunne jeg faktisk godt. Fordi vi skal også gerne have, så vi kan smide nogle baller i, og så vi kan... Ja, den landskaber lidt ud, og så vi egentlig kan komme hen under den med en gyllevogn. Og den skal under her, så det tror jeg egentlig også, det lykkes rimelig godt. Så står der lige nogle træer der op igennem betongen. Dem skal vi have fjernet. Det ser ikke så godt ud. Og så er det herude, der lige er en lille bitte smule her. Det tror jeg, det kan vi måske lige bruge nogle penge på at landskabe væk, hvis jeg kan huske, hvordan man lige gør det. Er det ikke noget med, at jeg skal trykke på den midterste museknap? Det skal jeg, men jeg gør lige lidt der lidt lille smule større, og det kan være, at vi kan glatte det en lille smule ud. Det kunne vi sådan set egentlig godt. Så er der ikke mange, der kan se, at den er gået helt ud over kanten. Det her om, det får vi ikke brug for. Nu synes jeg, at jeg lige vil bruge nogle flere penge, og så lægge beton i alt det her henad mod vores nye biogasanlæg, og det gør vi også herinde, og så skal vi trykke på X for at få paint, og så skal vi have trykket på tab-knappen for at finde det rigtige, og det kniver mig altid med at finde, hvad det lige er, der ligner allerbedst beton. Det er måske den der. Det var ikke den, nej. Hvad så med den der? Det tror jeg, det er den. Får vi lige lagt noget beton herud til kanten. Så bliver det område hernede bare meget bedre. Vi ser, om vi kan komme lidt herud af os ind mod vores ensilage silo. Der skal jeg nok lige have lavet min cirkel om til firkantet, men når jeg kører herhen langs med, så synes jeg måske egentlig, det er bedst, at den er rund. Hvis jeg rammer mit chaff derinde, eller hvad vi skal kalde det, så forsvinder det. Så det skal jeg nok lige prøve at se, om jeg kan undgå. Hvis vi så laver den der lidt mindre, så kan vi jo lige køre den her hen foran os. Lave en pæn kant. Jeg ved ikke, om vi bare skal lade det her ude være græs rundt om den sten der. Og så skal han lave det om til en firkant. Det gjorde jeg der. Og så må man se, om man kan få den kørt sådan nogenlunde lige. Fordi hvis man ikke gør det, så er der ingen fortrydelsesret. Så skal man til at farve det om igen. Så derfor skal man lige koncentrere sig en lille bitte smule. Det kan jeg godt have lidt svært ved nogle gange. Sådan der. Så har vi stadigvæk vejen, og vi har en smule græs her. Skal vi se, om vi kan få det væk på en eller anden... Det kan vi ikke, enten vi går helt derud, og det synes jeg ikke, vi skal.
Herhen foran, ved jeg laver beton herhen også. Det er nu, at allerede jeg bare begynder at trække min mus, hvilket der godt kan være lidt upassende. Så får vi lige det her lagt til med beton, og så har vi... Det kan jeg, jo, det kunne jeg godt. Det kan godt være, at jeg gør den lidt større, så er det måske lidt nemmere. Sådan der, så kan vi prøve at se det en lille smule overfra. Det ser jo meget, meget bedre ud. Det her rundt om, det tror jeg lige, vi venter med at lægge beton i. Det kan være lige meget. Der ligger bare en anden kæmpe stor sten. Så fik vi det gjort. Og vi har 151.000 tilbage. Grunden til, at jeg gjorde det, er fordi, jeg ved, at jeg skal bruge 100.000 cirka. Ej, den har faktisk lige hævet området her også. Der skulle jeg måske lige have haft sunken en lille smule ned. Men jeg synes ikke, det gør ret meget, fordi den her vej kommer vi ikke til at køre ind igen. Jeg er også lige nærmest sprøjten. Der får vi noget dejligt digestet ud, vi kan bruge til at gøde vores marker med på sigt. Og så skal vi bare have noget ensilage fyldt heroppe i form af nogle baller. Så det var super, super dejligt at få det gjort. Nu er vi jo kommet så langt, at vi er nødt til at prøve at køre op og købe en ballepresser. Med mindre, at jeg skal se, om jeg kan bygge et skur med. Jeg skal have et skur med et eller andet sted. Den kunne jo sådan set egentlig godt, hvis der blev fjernet nogle træer, så kunne den egentlig godt stå heromme. Men jeg ved ikke, hvor meget vi skal bygge herom af. Det skal jo helst gerne være ret jævnt, når man laver det her. Og det jævneste sted, jeg lige kan komme i tanke om at bygge ud, hvis vi skal have noget mere udvidet, og det skal vi på et tidspunkt, det er faktisk over på den mark her. Den er helt jævn, men der står nogle dejlige afgrøder, som trænger til at blive høstet, når vi lige får sat på igen, at det rent faktisk også begynder at gro. Jeg tror, vi tager Deutzen til vores næste opgave. Nu har vi kørt to opgaver med vores Ford. Så kan vi lige tage den her og drøne op til forhandleren og købe en brugt rundballpresser. Fordi det er nemlig det næste, vi skal tage i dag. Det blev meget bedre. Det kan godt være, at jeg skulle tage og fjerne alt det græs der. Det må jeg lige finde ud af. Og heromme burde jeg egentlig også lægge beton, men det gør jeg først, når alt møgt det er væk. Og så kan jeg lige flytte traktoren, og når møget det er væk, så har jeg jo selvfølgelig glemt alt om at lægge beton, og så tager vi det en anden dag. Og så har jeg fundet en metal fac med et eller andet nummer på, Z562. Den kan fås med lav attacher, eller så kan den fås med en høj attacher. Det bliver den faktisk billigere af. Men det skal den ikke, fordi vi skal have den endnu billigere. Vi skal spare 12.600 ved at købe den brugt, og så skal vi jo selvfølgelig ned og have den repareret. Der står, der kan være 4.000 liter i. Det får vi lige lavet om på. Og den kræver egentlig kun 50 heste, så vi kunne egentlig godt køre med den med vores gamle Ford, men det skal vi ikke. Fordi det er uden hus, og jeg skal ikke køre uden hus, hvis jeg har en dejlig traktor stående med, som vi alligevel kan bruge til formål. Den får vi lige spændt på, og så skal vi hjem og have den repareret. Og så skal vi over og have den prøvet af over på græsmarken. Det koster faktisk 841, så det var faktisk en af de dyre at reparere, men vi sparede også 12.000, så jeg er tilfreds igen med lige at få lavet en god gang service på den. Jeg tror bare lige, vi tager den hen over jorden her. Så vi lige over have den fundet. Den er vi så heller ikke plads til at have stående indenfor nogle steder. Det er jo selv lidt skyld i. Så skal vi lige prøve at have den der frem, og så er jeg nødt til lige at se, om jeg ikke lige kan lave det om til 8.000. Det kunne jeg faktisk der. Så skal vi ned og have det her med. Ja, og få den startet og sænket. Og så er det bare derudad. Og se, hvor meget det går ret stærkt med at få den fyldt op, selvom der rent faktisk kan være 8.000 liter i den. Jeg kunne lave den om til, at der kunne være meget med i, hvis det var det, jeg ville, men så tror jeg, at vi kommer i problemer med at løfte den. Jeg kunne selvfølgelig lave den om til 16.000, og så kun tage én ball ad gangen. Jeg har faktisk tænkt mig, når jeg læser den, at tage to ad gangen. Det ved jeg ikke lige helt, hvor heldig jeg vil være med at gøre, men nu har vi faktisk allerede fået presset én ball, hvis det har været helt normalt. Men 5.000 liter har vi allerede i, så det giver nok 3-4 baller på vej rundt på den mark her, kunne jeg forestille mig. Hvis jeg husker at få det hele med, der kommer måske nok nogle helgedage hist og pist. Det må jeg lige se, om jeg kan køre og samle op bagefter.
Hvis jeg så også kan stoppe i god tid, så behøver jeg ikke at bakke hver gang. Det kan jeg så ikke. Så kan jeg jo lige gøre sådan der i stedet for, og så fik vi også lige ramt ballen. Og så kan jeg jo lige gå ind og slå fra, at den ikke kigger bagud hver gang. Fordi det kan godt være, at det er lidt træls, når man sætter og kigger på, at kameraet lige pludselig vender, hvis man ikke er helt klar over det. Det er ikke træls for mig, fordi jeg ved lige nøjagtigt, hvornår jeg trækker i min gearstange, at den skal bakke, og så er det jo ret nemt for mig at omstille mig til det. Men det er også et ret stort job, og det vil det egentlig være, uanset om vi kører med de her lidt mindre maskiner, eller om vi ikke gør. Det jobbet her er faktisk måske endda hurtigere, end hvis man kører med en in-game, og så uden variabel ballekapacitet. Så kan man ikke sætte dem til 8.000 liter, som jeg lige har gjort. Og det er egentlig for, at vi ikke skal køre og samle græsballer i flere episoder i streg, jeg har valgt at gøre det. Nu må jeg se, jeg glemmer det som regel. Det var ikke den der, det var den der. Ud med en ball mere. Og luk. Så videre, og der lå ingen græs bagved, så der ramte jeg faktisk rimelig godt på 8.000. Men vi er vel halvvejs rundt nu, kunne jeg forestille, men nu kommer der selvfølgelig et stykke her, hvor der ikke rigtig ligger noget græs. Fordi det har vi haft slået en gang. Men det er ikke et ret stort stykke. Men jeg tror, at hvis den også havde samlet græs op her, så ville vi have nået i hvert fald 4 baller. Og det er jo 32.000 liter. Så der er meget, og det er jeg yderst tilfreds med. Fordi vi får rigtig meget for de her baller her, og nu skal vi jo have tjent vores biogasanlæg hjem igen. Det får vi på et eller andet tidspunkt. Og hvis jeg normalvis kun ville sælge baller i den, så skulle jeg jo nok lave omkring mellem 200 og 250 baller, for den blev tjent hjem. Men nu får vi også gødning ud af det. Det hjælper vi også bare en lille smule på. Ikke så meget, så at man måske vil tro, at det er den verdens bedste investering. Men jeg vil rigtig gerne køre gylle ud på min marker, frem for at køre kunstgødning eller digested ud på min marker, frem for kunstgødning. Så må vi lige se, om jeg kan nå det. Den her gang, det kunne jeg ikke. Men det gør ikke så meget, for nu har jeg fået slået fra. Sådan, det var den tredje balle. Jeg tror ikke helt, vi når en fjerde balle. Men det bliver meget, meget tæt på, tror jeg. I yderomgangen. Vi når selvfølgelig en fjerde balle, og vi når nok... hvor mange baller er der så? Det kan godt være en lille smule svært at gætte. Der er nok 20 baller, det tror jeg ikke, der er. Der er rigeligt til at gå i gang med og køre hjem, når vi først får det vrappet. Med det samme lige vrappet, så er det jo en silageball. Nu behøver den faktisk ikke at blive fuld på vej op ad den bakke her, fordi så ved vi jo godt, hvor ballen den havner hen. Så havner den ned i skoven nede bag ved os. Sådan der. Og op med den. Og kan vi læse af. Og skal lige have den lukket igen. Det her, det fortsætter vi med i næste episode. Om der lige er en lille opgave med at så inden, det kommer an på, om regnen den stopper. Ellers så tror jeg ikke, vi kan så. Men det finder vi ud af. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.